I dag så tager vi en lille date night, bare mig, Steff og Vega, lille familien. Jeg tog ud at spise, ud at gå en tur langs stranden. Så det bliver hyggeligt, stille og rolig aften. Er I klar? Klar til god mad. Så kunne jeg godt tænke mig den der tandoori chicken salad, det der tandoori chicken. Men der står her, det er en salat med kylling, radiser, yoghurt og philadelphia. Det er også lækkert. Men der er også den her roast beef med salat, chardonnay og parmesan. Det lyder også godt. Stefan fandt lige en legetøjsbutik her ved siden af, så hun går lige over og finder noget legetøj til Vega. Så det kan være det lidt nemmere for hende til at sidde stille, mens vi får noget lækkert at spise. Okay, that is tandoori salmon. What can we call? Okay. Vi lige aftalte, at hvis Steff skulle have brug 2,5 euro på det her armbånd, så skulle hun også gå med det i en måned. Så det er en aftale, du går med det her armbånd i en måned. Challenge accepted. Man skal ikke spille sine penge. Man skal ikke spille sine penge. Heller ikke 2,5 euro. Heller ikke 14 euro. Hej. Hej. Ser I kamp? Kampen? Den er forsinket. Fuldstændig udsat. Med det her? Hvad det? Er det sådan en bobler? Det er genbrugelig bobleplads. Ej, sådan en vildt skrøs. Ja, tak til jer. Hvad vil du have? Helt vildt, mand. Her står jeg. Kan ligge dig til kamera, ikke? Goal, Martin! Hehehehe